Hej, velkommen til Jackass. Jeg er John Knoxville, og her har vi V-Man, og Stefan, som ikke er her, han er Bam Madeira. Hej, velkommen til Jackass. Det her er Smash Jeff rigtig hårdt i ryggen med en greb. Klar? Ja, og det var faktisk V-Man, der er ikke nogen, der hedder Jeff, og det er greb. Slå! Smash ham! Prøv at se en lille bit, vi har fået. Må vi se smashmærkerne? Den er fucking. Jo, lige her. Det der. Hej, jeg er Danny. Og vi skal lave en del stunts i dag. Disse tricks er udført af uprofessionelle, så lad mig få dem derhjemme. De risikerer at brække både arme og ben og hals. Look. Au. Det går væk, der bliver. Næk! Jeg fik bolden i hovedet. Se, hvordan det lyder. Det er en lille pus her. Hvordan det ser ud? Der er ikke rigtig noget. Jeg fik en grøn lys masken, mand. Så er det mig, der er kameramand. Med bare arme. Danny med bare arme. Det må gøre ondt. Og de laver lige noget porno. Så har vi Danny. Han er ved at snuble. Der falder han så fast. Danny, det kan du gøre bedre. Min nakke. Min nakke. Så har vi det. Og skal vi rigtig have lige på sundet et øjeblik. Han sagde af. Og nu kommer stuntet. Og han... Ned, og han stoppede, og det var ikke særlig sjovt. Næste. Så har vi Stefan på banen. Nu skal han åbenbart også skifte, halløj. Det er ikke, hvad fanden han laver. Han er det op, tror jeg. Kom i gang! Og nu falder Stefan. Fuck, det er så fast. Og han så fast, det er ikke særlig sjovt. Jeff, hop ned i ham! Jeff, hop ned i ham! Au, dit møgsyn. To meget store idioter. Her kender jeg. Og så har vi så Jeff, kan jeg se. Jeff går derop. Vi har Danny derovre. Det ser vi får dem begge to. Og vi starter med Jeff. Jeff kommer. Jeff, I am the god. Jeff laver et hårdt styr ned mod hovedet mod jorden. Så har vi Danny. Mit knæ. Han har vist slået sig. Nu kommer Jeff! To mega store fjolser! Ham der! Ham her! Og ham her! Og så videre til næste fjols. Det gør ondt. Og så kommer fjols 1. Hvor bliver fjols 2 af? Det er kaldt et tvillingehop, hvilket de er ret dårlige til.
Kom så, tvillingehop. Tvillingehop, tvillingehop. Gå derud og kram. Gå derud og kram. Hallo? Mester, gå derud og krammer op med. They would not survive. They are gonna die. They would not. Og klodserne springer. Det står for langt ude, jeg kan ikke op. 1, 2, 3. Mit ben! Det kaldte vi så tvillingehoppet. Jeg tror, det gjorde ondt. Gjorde det ondt? Nej, det var funny. Ja, og vores næste kameramand ligger på jorden. Det var et sygt trick. Så har vi Jeff. Ej, mit hoved. Og Danny falder i det dybe hul. Det sidste tricks. Danny, det er det sidste tricks. Batteriet er afladet. Skynd jer! Det er det sidste tricks. Batteriet er afladet. 2 idioter. Min fod sidder fast. Og hans fod sidder fast. Det må vi have den nærmere af. Ej, så slutter det. Min arm. Bare stop det nu.